De fleste, som er stressede, går hurtigt og taler hurtigt og glemmer at trække vejret. Der skal være et pusterum eller et helle, så spørg dig selv, om du har et. Du ved, hvad der skal til. Dine drømme og dig skal have lov til at udvikle sig. Det er en af grundreglerne i Formlen på succes. Træk vejret, stop og gør noget anderledes, selvom du føler, at du ikke har overskud eller tid til at bryde det mønster, du er i. Formlen på succes er nøjagtigt ens, om det er til din selvudvikling eller din økonomiske situation. Lad være med at se dig tilbage. Stil skarpt, øverst oppe og se dig ikke tilbage. Dette er simple gode råd til at nedbringe stress øjeblikkeligt. Tag dig selv alvorligt nok og giv dig selv den. MaxMe er et effektivt værktøj til at styrke medarbejderens mentale beredskab. Med MaxMe får du adgang til hundredvis af inspirerende speaks og videoer om stresshåndtering, energi, sundhed, trivsel, personlig udvikling og meget andet, som har betydning for det hele menneske. Alle medarbejdere er forskellige, men uanset om de har brug for hjælp til at nå deres mål, eller savner inspiration til at håndtere eksisterende udfordringer, så har MaxMe et godt råd. MaxMe. Den bedste udgave af dig selv.